Den 26. maj 2019 kunne CAD Oldtimer Veteranbil Værkstedsmuseum i Allingåbro indvie sin nye tilbygning. Formand Gert Rasmussen bød velkommen og kunne oplyse, at en tilbygning ikke er noget, man bare lige opfører. Bare det at søge fonde har taget sin tid. Samtidig så gik vores kasserer Grete i gang med at søge fonde. Det viste sig også, at det var noget af et arbejde, der kom til at strække sig over næsten halvanden år. Men det lykkedes heldigvis til sidst. Og derfor så skal der lyde en rigtig stor tak her i dag til LRO-fonden, LOA-fonden, Realdania Underværker, Velux-fonden og til Djursland for fuld damp, der har gjort det her byggeri muligt. Stor tak til alle dem. Også fra LRO-fonden var der stor glæde over udvidelsen. Jeg vil gerne sige et stort tillykke til CAD Oldtimer for både den entusiasme, I har med det kæmpe store projekt, I gør med hinanden og for hinanden. Og at komme her som gæst ved at repræsentere LRO-fonden, så bliver jeg jo ekstremt glad over at se, hvordan ildsjæle entusiaster arbejder med biler. Men LRO-fonden er ikke den vigtigste i den her sammenhæng. Det er det projekt, som I har skabt her. Det er, at ildsjæle lever, og det er, at I gør noget for vores lokale samfund, uanset hvilket samfund, lokalsamfund vi snakker om. Det er helt fantastisk. Og Torben Jensen, der er formand for Djursland for fuld damp, havde også kun rosende ord til overs for projektet. Det er en lille perle, som ligger her, og det er blevet en noget større perle nu. Og det samarbejde, Gert, som vi har haft sådan set fra dag et, det synes jeg har været helt fantastisk. Og dine folk, der har været her og knoklet med det her, også været her i dagligdagen, det har simpelthen givet en stemning omkring den gamle station, som er uvurderlig for fremtiden. Mange veterankøretøjsejere var mødt op med deres køretøjer, og efter talerne var der kaffe, kage og pølser til de mange besøgende, der gik rundt og tog de nye lokaliteter i øjesyn. Og nybygningen var efterhånden blevet en nødvendighed, fortæller Gert Rasmussen. Dels har vi fået flere biler, og vi har fået flere medlemmer, der kommer og arbejder her. Så til sidst der stod vi jo simpelthen oven i hinanden inde i værkstedet, og så begyndte vi jo sådan at lufte tanken om det her, og som jeg nævnte i min tale, det her var det jo lidt lang vej, men det lykkedes. Er I tilfredse? Vi er meget tilfredse. Det er en lykkelig dag for foreningen. Hvor mange medlemmer er I nu? Vi er lige 100 medlemmer i øjeblikket her fra 2019, og det har vi næsten lagt mere eller mindre fast på. Det svinger nogle ganske få medlemmer fra plus minus 100, så det satser vi på. Desværre er der jo aldersgruppen, som gør, at der er noget frafald, men vi har formået at ligesom holde mellemskarerne op, så det håber vi, vi kan fortsætte med. Og lad os så bare slutte af med billeder af smukke veterankøretøjer.